Vi prøver at skabe sådan et lille mini-Tibet her på stedet, og det er sådan for at vise, at rhododendron, det er jo en naturplante, og den elsker at stå mellem store træer, nogle sten og noget vandløb, og i det hele taget er ideelt til alle slags haver. Og der har vi så prøvet at skabe, og det var så mine forældre, der startede i 1972, hvor de tænkte, at der skal laves et eller andet, og den drøm skal leves ud. Så de grundlagde stedet her i, som sagt, 72, og Helle og jeg, vi har så arbejdet videre med det, og brænder simpelthen for at drive stedet her og forny det med både nyplantninger og tage nye sorter ind. Og mange af dem vokser vildt i Tibet, Kina, nogle vokser sågar vildt på Grønland, så de kommer mange steder fra. Vi har også nogle, som vokser vildt ned i alverne. Ud af alle de her vildt voksne rhododendron laves der så mange typer, og det kalder man hybrider. Og det er det, hovedparten af vores planter de er. Alt i alt har vi omkring 600 forskellige sorter. En af de sjove ting, der er ved at i planteskolen her, det er, at vi egentlig tjekker, vi tager potten af alle planter, inden de bliver solgt. Så vi tjekker, at planten er sund og rask, inden den går herfra. Her har vi en væg, hvorpå der hænger nogle billeder fra mange af vores kunders haver. Nogle af det, vi har lavet nogle bede til, og nogen, som selv har etableret nogle bede. Og det er jo lidt sjovt, også som inspiration for andre at bruge. Og her hænger der bag en, hvor der har lavet en, der har lavet en sti. Man bor ned til en af Silkeborgsøen, man må se, hvordan man kan klippe og beskære nogle rhododendron. Billederne ved siden af, det viser nogle billeder fra Skotland, hvor rhododendron de vokser vildt. Ja, så er der lidt forskelligt. Så er der nogle billeder derovre fra en bjergside i Kina, hvor de også vokser vildt. Stenene her, de stammer fra en gammel hærvejsbro, som blev nedlagt. Og der var en bondemand, han syntes, det var synd, at de skulle bare blive smidt på mærvelgraven. Så han tog dem hjem til sin ejendom, og da mine forældre så i 70'erne var rundt på de lokale ejendomme for at kigge efter flotte sten, så kom de her frem igen, og han syntes jo, det var rigtig sjovt, at stenene de fik deres plads som en bro igen. Jeg står her med en af de sorter, som vi selv har lavet helt fra bunden af. Det betyder, at vi selv har blandet frøene til dem. Den starter Claus med at lave i 1984. Den første plante var til salg i 1999. Så mange år tager det at lave en ny sort. Da vi så skulle navngive den her, var der en kunde, der foreslog, at den skulle hedde Hammerpigen i det, den er lyserød. Og de andre sorter, vi har lavet, hedder noget med hammer. Men eftersom vi både har en søn og en datter, synes vi, det var lidt synd. Så vi sad og legede lidt med deres navn. Så planten her, den er simpelthen opkaldt efter vores børn. Så den hedder Kaskaro. Fordi vores børn hedder Kasper og Karoline. Det er jo gødningen her, vi bruger. Og den drysser vi en 3 gange om året. Og den har altså en meget fin virkning på surhedsgraden i jorden. Vi havde en herre, der kom ind på et tidspunkt og skulle have noget af gødningen. Og det var simpelthen hans hemmelighed på vejen. Det var, at han brugte gødningen der. Og det var der altså ikke andre, der skulle have vide, hvordan han kunne få så flotte planter. Så det er så siden blevet meget udbredt, gødningens effekt her. Så den sælger vi over hele landet.